Jeg vil her prøve at forklare lidt om sinuskurven generelt, vores harmoniske sinuskurve. Den er på form A gange sinus til Bx plus C plus D. Vi vil prøve at bryde det her lidt op, og så finde ud af, hvad de her konstanter de sådan siger hver især. Og hvis vi starter fra en ende af, så kan vi starte med at snakke om A. Hvis vi i første omgang sætter D til at være 0, så er den ud af billedet, så har vi A gange sinus til Bx plus C. Uanset hvad vi sætter ind i parentesen, så vil sinus til det tal, vi sætter ind, aldrig nogensinde blive større end 1, ej, eller nogensinde blive mindre end minus 1. Så det er logisk for mange, at når vi ganger A på, så må vi få vores maksimale udsving. Altså, hvis værdien herinde tilfældigvis passer med, at sinus til den værdi giver 1, og hvis A var 4, jamen så får vi det maksimale y-værdi til vores harmoniske kurve. Så det må være, hvor meget den svinger henholdsvis op eller ned. Vi kan kort se det på grafen, der er hernede. Vi har vores sinuskurve liggende her, og den er på formen 2 gange sinus til 3x plus 4 plus 5. I den her vender vi tilbage til lige om lidt, men A er interessant her. Det er nemlig udsvinget omkring vores symmetriakse. Og da jeg snakker om det lige før, der er bare sat den til at være 0, det er samme som at den svinger omkring x-aksen. Men det er altså det maksimale udsving, den kan tage i forhold til symmetriaksen. Så kommer vi ned til B. Det amplitude kommer ned til B, som er den cykliske frekvens, og som fortæller os, hvor mange svingninger, der er på 2π. Og der gælder om det tal B, at det er det samme som 2π, divideret med længden på en periode, altså en svingning, som vi har. Og hvis vi lige kigger ned på vores graf igen, så er en svingning, altså hvis vi starter herfra, løber vi hele vejen rundt og ender her igen. Det er en svingning, og der kan vi se, at hvis den starter her, så må det være en. Det må være 2. Og det passer lige præcis med, at der er 3 svingninger på 2π, som er 6,28. Så B er altså vores bølgetal eller vores cykliske frekvens, og kan beregnes på følgende måde. 2π divideret med vores periodes længde, vores bølgelængde. Konstanten C kan vi også kalde for vores fasekonstant, og den er med til at forskyde grafen vandret. Det vi skal kigge på inde i vores funktion her, sinus til bx plus c, det er jo, at hvis vi kigger på den i sin rene form, så vil den have udgangspunkt i ordet gå, fordi sinus til 0 grader, det er 0, eller sinus til 0 radianer, det er også 0. Så det vi bare skal finde ud af for at forskyde vores graf med andre, det er, hvornår bx plus c er lige med 0. Og det er det faktisk, når x er lige med c over b. Og I kan jo selv prøve at stille udtrykket op. Bx plus c lige med 0. Ja, men vi kan starte med at trække c over på den anden side, så får vi minus c, og så dividerer med b til sidst. Så for grafen forskydes således, at når vi er i x lige med minus c over b, så starter vores graf. Og det kan vi se her. Hvis vi lige trækker hele vores graf herud, fordi vi plejer at sige, at den starter i origo, og så svinger op og ned. Hvis vi starter herude, og det er lige præcis afstanden minus c divideret med b, så starter vores sinusgraf derfra. Så det er altså, hvad b og c har til fælles. Så b indgår faktisk også sammen med fasekonstanten i den der vandrette forskydning. Og så er det jo logisk nok, at hvis man lægger et multiplum til 2π, så vil man altså bare skubbe den længere og længere. Og så stadigvæk ramme oven i den samme graf. D, det er vores ligevægtskonstant. Det er den linje, hvor sinuskurven svinger harmonisk. Og det er simpelthen bare fordi, at hvis vi har tegnet sinuskurven, så hæver eller sænker vi den ved at lægge en konstant til. D kan bestemmes som, tage det maksimale y-værdi og lægge den maksimale eller minimale y-værdi til, og så dividere summen af de to tal. Så får vi også vores ligevægtskonstant. Det var kort en introduktion til, hvad begreberne A, B og C og D, vores harmoniske sinuskurve, fortæller om, hvordan den ser ud. Håber, de alt det.